Dansk rockmusik står på tærsklen til et gennembrud i Tyskland. I denne weekend var 8 danske grupper inviteret til Reeperbahn Festival i Hamburg. Og vi fulgte skiveorkestret Dyné til manddomsprøven foran det tyske publikum. Så vi skal ned og fejre med alles fødselsdag. Selvom alle nok vil mene, at han fejrer sin fødselsdag rigeligt i går aftes. Eller godnat. Altså, det fede ved Tyskland, det er, at det er så kæmpe stort. Der bor 85 millioner mennesker dernede. Det er lige 80 millioner mere, end der bor i Danmark. Dengang i 60'erne, hvor Beatles brød igennem, der spillede de ekstremt meget på Reeperbahn, hvor vi også kan ned og spille nu. Vi står der. Det er jo helt underligt noget, der med at stille sig op på en kasse og udtrykke sig. Det er sådan lidt specielt egentlig. Jeg kigger sådan helt nøgternt på det. Men det er super fedt, fordi man kan sådan nærmest træde ind i en rolle, når man sådan går op på scenen, og man er sådan helt, så er man virkelig den sejeste i hele verden. Hvis man ikke er lidt tændt og lidt sådan spændt og lidt nervøs, når man går på, så mangler man også lidt nerve, når man går derop. Super dynamisch, also total tanzbar. Also Dune ist der neue Star auf jeden Fall. Dyné udsender i næste uge sin første CD i Tyskland, men er faktisk allerede nu en af de mest spillede på tysk MTV.